så er der ikke lang tid til, at Tivoli Friheden åbner. Kun 3 uger efter åbningen kan man opleve Fed Fredag på den nye kæmpe scene, som man er i fuld gang med at bygge. Ja, vi har jo taget opstilling her foran den nye scene, som vi er ved at bygge i øjeblikket. Og håndværkerne har på trods af, at der stadigvæk mangler meget, så har de lovet helt sikkert, at vi er færdige til den 6. maj, hvor vi holder den første koncert i år. Og det er jo Tina Dickow, der kommer på besøg med hendes venner. Det bliver jo sådan, at vi fremover får bedre plads og bedre lyd, end vi tidligere har haft. Det betyder, at vi rent faktisk må spille en smule kraftigere, end vi har måttet, før vi begyndte at bygge om. Og det hele hænger sammen med, at vi har drejet den nye scene, så den spiller mere over i retning mod stadion, og ikke så meget generer vores naboer på den anden side af skovbrynet. Og det gør, at vi kan lige skrue 4 dB op for lyden, der hvor publikum står. Og når vi snakker om, hvor mange gæster der kan være her, så kan der være mellem 15 og 16, måske op til 17.000, lidt afhængig af selvfølgelig, hvor tæt de står. Netop projektet her er så stort, som intet projekt har været i Tivoli Friheden i alle dets mere end 100 snart 20 år i historie. Det er absolut det største nogensinde, der er sket for Tivoli, hvad angår nyheder. Og i år der er det sker torsdag, den 14. april kl. 11.30. Vi slår dørene op til en sæson, som forhåbentlig kommer til at handle om alt muligt andet end corona.